Pioner har eksisteret i Danmark i rigtig, rigtig mange år. Nu sidder vi ombord, eller jeg sidder ombord i Pioner 14 Aktiv. Et af de mest solgte. Og en af årsagerne til det, det er, at den er selvlænsende, har masser af sædepladser og er meget sidestabil. Og så planer den faktisk med kun 9,9 hestes motor. Og rigtig god sædekomfort ud foran. Båden, den er plastik. Den er bagt. Den er rotationsdøbt. Og så er den droptestet fra hele 2 meters højde. Så man kan godt forstå, hvorfor folk vælger den type båd her, som er vedligeholdelsesfri.